Halløj og velkommen til. I dag er jeg simpelthen kommet hjem fra ferie, og det jeg har været på ferie her den sidste uges tid. Så jeg har lavet sådan en creative video, der jeg lagt op, og folk kan ikke være så glade for dem, og det er også fair nok. Jeg tænkte bare, at jeg ville lægge et eller andet op, men det gik en uge uden videoer. Så det var sådan noget creative, så er nogen, der optaget lidt tid før det, I ser det. Så det må de nøjes med der. Men nu er jeg tilbage igen, og forhåbentlig kan jeg uploade en del. Det er sådan, at nu er jeg tilbage, og eftersom jeg kan spille en uge, så er jeg meget rusten. Og så tænkte jeg sådan undervejs i den her video, den 5 minutter ind i videoen, tror jeg, at jeg burde en ændre mine keybinds. Eller ikke ændre dem sådan, ikke sådan noget bygge og sådan noget, men min edit-knap, blandt andet. Og det resulterer i, at jeg kommer til at trykke forkert rigtig mange gange, og struggler gevaldigt. Så ja, I får se, hvordan jeg ændrer det og sådan ting ind i videoen. Og så snakker jeg også om i videoen, og lige hurtigt, at jeg har fået en tatovering, og hvis I gerne vil se den, det kan godt være, at nogen synes, det er interessant. Hylds til Liverpool, kæmpe Liverpool-fan, så kan I se den på min Instagram, og link til den er nede i beskrivelsen. Og det sidste ting, det er kun køn i en itemshop, så I så sus med dejlige, og så skal jeg nok lade mig snakke mere, og lad os komme til videoen nu. Yes. Emme fra ferie. Pyuha. Det bliver spændende at komme i gang igen, når man ikke har spillet Fortnite rigtig en uge. Jeg havde sådan en gammel bærbar med, og den med alt på low, der kunne jeg køre 20 fps i Fortnite. Så ja, det var og så laggede det hver andet sekund. Det var rigtig, rigtig dårligt. Men jeg brugte lige til at klare nogle af de der birthday challenges, hvor man skulle rundt på mappet og danse ved kager og sådan nogle ting, fordi det gad jeg sgu ikke, når jeg kom hjem. Det der med at skal outlaste opponents og play matches og så videre, det fik jeg ikke klaret, fordi jeg er for lang tid på den der. Det gad jeg simpelthen ikke. For jeg kunne ikke spille solo. Det kunne jeg godt, men jeg ville dø hver eneste fight, fordi det laggede så meget. Så ja. Wait, what? Var der ikke en... Nå, okay, det er fordi det er World Cup. Fair nok. Okay, jeg troede det var birthday stadigvæk. Fair nok. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hotdropper faktisk. Det burde jeg ikke gøre første game efter en uge. Nå, vi får at se. Oh fuck. Ja, fuck house. Don't. Don't do that. Skulle jeg bare have en match. Nå, så blev det en kom... Var det ikke en combat eller noget der? Nå, det var bare sådan en der. Okay. Okay. Spiller vel. Jo. Der er en stor plads afstand skød også. Nej, hvad? Det er selvfølgelig timing det her. At min D-knap lige rører væk. Sådan, den rører lige af. Det er rigtig uheldig timing. Au! Kommer der en bold også? Ja. Og min knap rører igen. Hvorfor sidder den ikke ordentligt fast? Den sidder helt løs. Hvad sker der? Ja. Det overlever jeg nok ikke der. Nu kommer den fucking folk. Sidder den fast nu? Nu tror jeg den nogenlunde fast, tror jeg. Ja, nu skal jeg lige... Hvorfor gør den det her? Hvad fanden sker der? Den går... Det er så uheldigt, at min D-knap ikke gider så ordentligt fast. Presser jeg den til. Nu håber vi, at den ikke går op. Vi skal sgu da også videre for helvede. Jeg er ikke mad. Ej, det er kraftedeme også, hvor heldig startede det her. Tre gange, fire gange løb af det game, der gik min... Oh my... Kunne man bare visit, eller... Challenges over time? Dance, er der monster skeleton? Okay. Jeg skal danse. Jeg går ud fra, at man bare skal lande... Kom her, skal jeg lande sammen med ham her? Og så danser vi sammen. Hej! Eller det der? Kan vi komme ned herfra? Wait, what? Okay, nej, det er selvfølgelig lidt dumt. Jeg vælger den her op, kan jeg godt se. Kan man glide ned her? Man kan ikke sidde herinde og gemme sig herfra. Rusjebane! Oh shit.
Åh, shit. Ja, han har våben. Åh, yes. Han har ikke set dig. Jeg har en combat. Der er også en combat der. Super. Okay, han er mad. Super, det har jeg ikke. Oh, what? Okay, kæmpe rusten. Men jeg har mads. Jeg har 30 mads. Det er ikke mange, men altså. Jeg mener, jeg troede, jeg havde 0. Ja. Okay, det var det mads, jeg havde. Ja, okay. Det var heldigt. Var det ham? Nej, det var det ikke, var det? Kan vi sætte sig? Jeg tror ikke, det var ham. Jeg er kæmpe rusten. Og så er det sådan, at der hvor jeg har min... det er dårlig undskyldning, det ved jeg godt. Men jeg har lige fået en tatovering, ikke? Og den er sådan på håndledet. Sådan lidt ned for håndledet. Som er lige der, hvor jeg sådan normalt hviler min hånd på bordet. Og det går ret ondt, hvis jeg bevæger for hurtigt. Så jeg bevæger mig ikke så meget, som jeg plejer. Fordi så går det sat mod. Det er lidt handicappet. Ja. Det er en rigtig god måde at starte op på igen. Hov. Handicappet og været væk i en uge. Det er super. Der er jeg lige choker rigtig. Jeg rammer ingenting. Ja, det kan jeg godt mærke, at ja. Jeg skal i gang igen. Rigtig meget. Kæft, det er dårligt. Igen. What's the World Cup live in match? Så man kan simpelthen følge med in-game, eller hvad? Ah, okay, så starter på one-up her. Smart. Jeg har den faktisk kørt på en anden skærm. Ja, lige nu der er det det der Pro AM ting. Og så i morgen, der er der solo duo. Men når det kommer op, så er det nok overstået, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Ej, det finder man nok ud af. Nu prøver jeg at gøre noget. Det bliver dumt det her. Nu prøver jeg noget. Fordi folk har kommenteret på, at jeg editer med X. Og jeg kan også godt se, at det er en rigtig dum knap at gøre det på. Nu har jeg editet den til E, og så samler ting op på X i stedet for. Så jeg kommer 100% til at kokse fuldstændig rundt i det. Men jeg tænker, jeg har overvejet at gøre det længe. Nu har jeg været væk i en uge, og alligevel skal i gang med spillet igen. Så hvorfor ikke gøre det nu? Ikke mening. Jeg vil X. Ja, jeg vil alligevel trykke E. Jeg skal trykke X, når jeg samler op. Det er også en dum knap, er det? Som ting op på. X. Det er sgu til at spamme igen. Ja, så popper vi lige den her. Og samler op med E. Kæmpe lidt ind i det. Der er ikke noget skjort. Okay. X. det kommer til at gå galt. Så er det sagt. Men nu prøver vi det alligevel. Jeg vil hele tiden trykke på den forkerte knap. Au. Den havde jeg ikke været tilfreds med, den der. Og så skal jeg stadig R. Okay, ja. og X. Ej, det er dumt det her. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Og så sådan der. Ja. Spækker hun mig og tænker, hvad fanden er det for en bot, der er ude til? Rain wet. Og den ram... Hvad? Oh my god. Og så stikker du ikke i en bold, eller hvad? Nej, du gør ikke. Du fighter som en mand, gør du. Okay, du løber ellers. Hvor fanden kom han fra? Okay. Den her, den... Ja, den her, den skal jeg ikke have med. Den... Ja. Nej, jeg skal... Forkert knap. Oh my god. Ej, ja. Jeg skal gå og sammen, bytte rundt på ting, så ofte som muligt, tror jeg. For at vende mig til det her. Prøv at være bedre. Det dør nu selvfølgelig uheldigt, men... Hvis jeg så reloader... På X. Og user der, og så skal jeg lige have et drød. Hvis jeg lige... Nej, hvor fanden var den anden? Der. Sådan. Nu er det der, sådan her. Og samler ting, når man er, den kan jeg bedre nå. Og så må jeg reload på X. Det burde ikke være svært at huske. Jeg trykkede, ja. Jeg kommer til at trykke E begge gange der.
Hvorfor skifter den ikke? For jeg trykker på den forkerte knap. Sjov nok. Oh my god. Åh, jeg trykker på alle de forkerte knapper. Det er kæmpe godt det her. Gotta be annoying. Altså, hvorfor ramme? Hey, jeg fik ham! Skal vi lige se at brokke mig over dem? Ouch. Den... Nej, forkert knap. Jeg trykker på en forkert knap. Okay, nu går vi sådan her. Han ligner ikke en gamer, men jeg kan selvfølgelig bare fucker. Kom sagt. Jeg kan også bare fucker. Oh my god. For fisken. Det er ikke fisken. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg trykker op på alt de forkerte knapper. Det er en hyperboss. Det er begge to hyperboss. Han er en combat. Selvfølgelig er han en combat. Selvfølgelig er han en combat. Okay, det var sådan en sidste netspiller, der spiller om det. Hvad fanden laver jeg? Ja, det bliver ikke så ordentligt. Never mind. Jeg kan finde ud af at lande. Oh my god. Åben, måske er det for super. Så får man headshot, ellers er det ramt. Oh my god, hvor en heldig. Oh my god. Kunne lige ramme mig headshot. Hvorfor fanden? Ja. Og så spørger jeg nok, hvorfor samlede du ikke bare revolveren op? Det var nok fordi jeg trykkede på den forkerte knap. Sorry. Jeg har brug for selvtillid. Ej, jeg kan ikke bygge, det er selvfølgelig heldigt. Forkert knap. Det er den, jeg skal trykke på. and so it continues. Det er bare de her ledninger, jeg hører. Ej, der er en på et bord eller noget sted. Du må lige vente, mate. Jeg skal lige kigge på den her. Det er lidt spændende, hvad den her kan ske med den her. Hvad kan det... Altså, det må have noget med sæson 10 at gøre, det her, ikke? Men hvad? Hvad skulle det... symbolisere? Og det er lidt uheldigt, at han så har noget at drikke med skjold, og jeg, han har været... Okay, han er meget lige tilbage. Hvad? Ej... Der får jeg sådan en dum pickaxe. Så er alting bare super duper duper igen, det er det da. Sådan, det er. Så er jeg simpelthen bare glad igen, og ready to go. Forkert knap, forkert knap. Okay, noget healing. No. What? No. Super, super. Oh my god. Jeg har ikke øje på noget som helst, fordi jeg skulle lige holde øje med det der Fortnite, noget af det her. Okay. Yes, super. Den nye sniper. Okay, så tager jeg dem her med der. Hvis det skal være sådan. Det er først, hvad jeg har haft den, tror jeg, ikke? Det må det næsten være. Isen er her. Er det en combat eller en... Oh, det er en pump. Okay, hvordan fungerer den her så? Så hvis man sikrer med den. Så jeg er inde i næste zone også. Den kommer til at være lige ved mig.
Hvis jeg går den her vej, så går jeg længere ind mod zonen. Må det være. Nu prøver jeg lige at løbe lidt herinde. Ej, ikke den her vej. Den her vej, undskyld. This way, this way, this way. Hvad er det? Hvad var det? Lige prøv at se. Jo, jo, jo. Jeg går nok. Men hvad var det? Var der ikke noget glimmer her eller sådan noget? What the heck was that? Nå. Det var en gang i hvert fald. God. Okay, knap. Jeg skal reload på den der knap. Det er derfor. Det kom til at gå galt det her, så er det sagt. Det har jeg sagt mange gange allerede faktisk. Det er det, jeg altid har sagt. Det går overhovedet galt. Og den tager selvfølgelig automatisk op også. Det... Jeg glemmer alting jo. Og så... Så er den der. Reloader vi. Yes, yes, yes. Der er mange ting. Vi gør det her. Vi gør den heldigvis heller ikke. Et airdrop. Vi kan bruge en bedre AR. En grå en, det skulle lige farve i den. Jo tak. Og lige der, man. Okay, jeg har mig ingenting. Ej, jeg misser nogle dumme skud. Det er helt vildt. Det er ikke min. Fuck, jeg er forkert knap. Forkert knap igen og igen og igen. Forkert knap. Nej. Ja, det er en GD her. It's a GG. Jeg kommer ikke igen med det. Ja. Nej. Og fortryder jeg det, er det fordi jeg trykker på de forkerte knapper. Jeg er ikke broken mere i det. Her skjold. Så kommer den næste. Tag en hernede. Bare en second trap. Eller jeg bookede op, og han tager selv også. Super. Og reload på den der knap der. Yes, super. Og samle op der. Kommer den næste. Super. Ush. Det er lidt små scrap i det her, det er det da. Trappen, fordi jeg skulle... Der kommer en mere! Oh my god. Hvor skader min combat, du... Den lame her, jeg skal gerne lige have en, jeg fejler dig. Det er ikke sødt. Ah, shotgun. Det var det, jeg ikke rammer. Jeg rammer ingenting, men det gjorde han heller ikke rigtigt, så det er super. Hvor er det, I skulle smide sådan en her nu? Gør sådan der. Nej, sådan der. Og... Må jeg bare lidt irriterende, don't mind me. Den der vil jeg gerne af. Sådan. Okay. Super. Hallo. Okay, super.
Chill out, mate. Nå, det var ikke så sjovt, den var. Okay, der kunne ikke lande super. Bottom, bottom, boom. Han døde forholdene, så okay. Don't laser me. Jeg sagde ikke. Så den der knap. Og jeg er en stor i fucking bold. Selvfølgelig er en stor i fucking bold. Super. Det var ikke den der knap, jeg skulle bruge. På den her. Super. Oh my god. Jeg kan ikke rigtig overleve det her. Undskyld, skal ikke skyde mig. Oh fuck. Nej, nej, jeg må ikke. Jeg gør det hele tiden, og så kan jeg ikke trække mig lige. Oh my god. Det bliver, oh my god. Det bliver simpelthen det for den her video. Ingen wins. Et del sådan endgame, for jeg choker igen. Undskyld, igen og igen og igen. Ja, det kræver noget tilvænning, det her, det kan jeg godt mærke. Men jeg tror i sidste ende, tror jeg det er worth. Ja. Uanset, hvis I kunne lide den her video, så må jeg gerne smide en like, og også gerne abonnere på kanalen, og så ses vi selvfølgelig næste gang. En ting, jeg lige skal sige, det er, at hvis der i den her video, der måske være sådan noget ting, når jeg snakker nogle gange, men det er fordi, når jeg har siddet optaget det her, så er det været lydeligt varmt, så har jeg haft en ventilator kørende i baggrunden, så det kan godt være, at man kan høre noget vind fra den gang imellem. Jeg kan ikke lige love, hvad man kalder. Ej. Uanset hvad, det er ikke der, jeg skal trykke det her. Trykker på forkerte knap for hele tiden. Vi ses bare næste gang. Hej!